impact. It heals. It makes lift. Og sådan en pagt vil jeg tilbyde dem. Og til gengæld skal de love, at de altid vil stole på mig. Jeg har altid drømt om en, der kunne vejlede mig. Det kan ændre alt, forstår du det, Grete? Jeg kan skrive uden at have dårlig samvittighed. Velkommen til Rungsted Lund. Da jeg boede i Afrika, der lovede jeg djævlen min sjæl. Og han lovede til gengæld, at alt, hvad jeg derefter oplevede, det skulle blive til historie. Velkommen, altså. Så er der nogle mennesker, der siger, at jeg er kun omgås smukke mennesker. Det er muligt. Og jeg vil i hvert fald, at alle mine venner, de har værdighed. Aldrig blive bange, for så kan de ikke blive lykkelige. Kender de Knud Jens? Er det godt at møde deres fængsel? Det er på grund af hende, jeg skriver igen. Jeg har læst deres digte. De berørte mig meget. Tænk, hvis jeg havde været 25 år yngre. Så ville alt have været anderledes. Det er rigtigt, det her, Torkild. Det eneste, der betyder noget, det er deres kald. Jeg har også en pagt med min kone. Kone? Hvornår har de sidst læst det ord i et værk? Kan de mærke, at det er som om kløer bliver slået i deres hjerte? Det er som om, de bliver rusket og tumlet af et vildt dyr. Du tror, du har brug for hende. Det er hende, der har brug for dig, Torkild. De har taget hende fra mig. De skal forstå, at vi alle sammen spiller en rolle i historien. Hvad sagde de til hende? Jeg sagde sandheden. Sandheden? Ja, de tilhører en anden. Og hvem er det?